Okay, hej. Jeg hedder Jonathan, jeg er 16 år gammel, jeg bor i Hillerød. Jeg går på Hillerød Ungdomsskole, og jeg bor sammen med min mor og mine 2 brødre. Jeg hedder Freja, jeg er 18 år gammel, og til daglig går jeg i 3.G på Christianshavns Gymnasium. Og så bor jeg i Indre By sammen med min far og min papmor. Men jeg er i gang med at finde lejlighed, så jeg kan flytte hjemmefra. Jeg hedder Aske Bakke. Jeg går på gymnastik efter skolen Stævns. Jeg er vokset op på Vesterbro, og jeg bor sammen med min mor, far og min storebror. Ja. Jeg hedder Freja, jeg er 15 år gammel, og jeg bor på Vesterbro med min mor, far og min bror og storesøster. Og jeg er lige droppet af 10. klasse på efterskole, fordi at jeg fandt ud af, at 10. klasse ikke lige var noget for mig på efterskole. Jeg hedder Signe, jeg er 16 år gammel, og jeg går i 1.G på Rysselstens Gymnasium, og jeg er vokset op i Valby. Og jeg bor med min familie, som består af min søster, min far og min mor. Jeg hedder Cornelia, og jeg er 16 år, og jeg går på HC i Hillerød, 10. klasse. Og min familie består af min papfar og min mor og min lillebror. Hej, jeg hedder Selma, jeg er lige blevet 19 år. Jeg går på Christianshavns Gymnasium i 3.G. Jeg er vokset op på Frederiksberg, og jeg bor stadig med mine forældre på Frederiksberg. Min fritid, så er jeg sammen med mine venner og hygger mig, og så er jeg på arbejde. Jeg har 2 jobs, og så går jeg i byen og fester. I min fritid, der synes jeg, det er fedt at være sammen med venner og spille fodbold, for det er noget, jeg godt kan lide. Og være sammen med min familie. I min fritid, der synes jeg, det er rigtig fedt at hænge ud med mine venner. Men også, nogle gange træner jeg lidt. Det er sådan lidt, hvordan det hænger sammen. Og ellers så slapper jeg bare af efter skolen. I fremtiden vil jeg rigtig gerne være fotograf. Vi har lige skrevet en OSU om det hernede, hvor jeg fandt ud af, at ja, det er det, jeg gerne vil. I fremtiden vil jeg gerne lave tv eller radio. Jeg vil helt vildt gerne lave noget inden for kommunikation, så jeg vil gerne læse kreativ kommunikation på Dansk Journalist- og Mediehøjskole. Hvad er succesfuldt nok? Jeg tror, vi begyndte måske, hvor gammel var man i 6. Ja, da jeg var 12-13 år. Men jeg drikke, tror jeg begyndte at ryge nok, da jeg var 13. Jeg begyndte at drikke, da jeg var 13-14 år, tror jeg cirka, hvor det var bare så stille og roligt. Og jeg begyndte at ryge, da jeg var sommerferien til, i 8. klasse. Jeg begyndte at drikke, da jeg var 12, tror jeg, og så begyndte jeg at ryge, da jeg var 13. Jeg synes, den danske ryge- og drukkultur er helt fin. Det har jeg faktisk ikke noget problem med. Jeg har mange venner, som både ryger og drikker, som mig selv. Og jeg synes egentlig bare, det er hyggeligt. Jeg synes ikke, der er noget problem i den eller noget. Det er helt fint. Jeg synes, at det begynder tidligere og tidligere med at begynde på alt det der med druk og rygning. Ja. Og den er virkelig svær. Jeg har ikke tænkt nok over det her spørgsmål. Dansk drukkultur, den er nok lidt for sådan, altså blandt unge er den nok lidt for sådan overdrevet. Altså hvis man kan bruge det ord om det. Det er meget sådan, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. Det er meget sådan, altså jeg synes unge drikker for meget, i hvert fald. Jeg begyndte at gå i byen, da jeg var 14 år gammel. Jeg var på klub første gang, jeg var 14 år. Så startede det bare derfra. Jeg begyndte at gå i byen, da jeg var... Det ved jeg ikke. Jeg går ikke i byen. Jeg tror måske, den er blevet værre, fordi man hører så meget dårligt om ung kriminalitet i medierne. Jeg tror nu, det er blevet værre. Ligesom Cornelia også sagde, at man måske hænger ud med de forkerte. Ja. Jeg synes, at nutidens ungdom, i hvert fald i Danmark, er sindssygt skarpe og sindssygt sådan civiliseret, og vi er meget frie, og vi har ikke så mange faste rammer. Vi er meget heldige. Jeg synes, at nutidens ungdom er forvirret, fordi at man står mellem flere valg, end hvad man gjorde for 50 år siden for eksempel. Man skal tage et valg med, hvem man gerne vil være sammen med, hvad man gerne vil lave, og hvem man som person gerne vil være, og der er mange flere ting, man skal leve op til, end hvad der var for 50 år siden. 14. Du er seksuelt aktiv, da du var 14 år gammel. 6. Jeg har været sammen med 11 eller 12.
var ikke helt sikker. Eller jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, jeg har været sammen med 11. Jeg synes, ungdom er svært, fordi at der er så mange normer og værdier, man skal leve op til. At der nogle gange godt kan være et pres på en, fordi at der er så mange ting, man skal leve op til, ja. Også med at drikke kulturen og ryge og sexkulturen unge nu om dagen. Den er totalt anderledes, hvad den var, da mine forældre var unge, for eksempel. Nogle gange kan det godt være svært, det der med nogle forskellige pres, der kommer på en, som man synes, man skal leve op til. Der er helt klart højere. Altså opførsel tror jeg måske, at kravene er blevet lidt lavere, hvis det giver mening. Fordi i gamle dage var det sådan, børn skal ses, ikke høres, og i den her... Nej, måske det er anderledes. Altså, i hvert fald, nu er det sådan, at unge meget gerne må have en politisk mening, og de må meget gerne være sådan aktive og tage del i samfundet. Og gamle dage var ligesom meget sådan, unge måtte gerne ligesom bare være stille og bare være der og være pæne og sådan. Jeg synes, der er meget pres på med uddannelse, hvad man skal starte i en tidlig alder med at finde ud af, hvad man vil 3 år frem i sit liv, eller